Ja, nu vil jeg gerne fortælle om harmoniske bølger, og til at starte med vil jeg gerne fortælle om transversalbølger og longitudinale bølger. I alle tilfældene udbreder en svingning sig i bølgens bevægelsesretning. På vores figur her, så har vi A og B, som viser to typiske former for bølgeudbredelsen. I bølgen A er svingningerne på tværs af bevægelsesretning, og bølgerne kaldes transversalbølger. Og i bølgen B er svingninger på langs ad bevægelsesretning, og bølgerne kaldes longitudinale bølger. Hvis vi går videre til lydbølger, så kaldes alle bølger af denne type for harmoniske bølger. Billedet her illustrerer, at man til et bestemt tidspunkt kan beskrive både transversale og longitudinale harmoniske bølger med en sinuskurve i et koordinatsystem. Udsvingen på et bestemt sted for den transversale bølge i fjederen angiver afstand fra ligevægtsstilling målt positivt opad og negativt nedad. For den longitudinale bølge i fjederen er udsvingen lig med sammentrykningen af fjederen. Ja, så prøver vi at gå lidt ned. På figuren viser vi to måder, hvor man kan beskrive den harmoniske bølge. Beskrivelsen af harmoniske bølge beskrivelsen af en harmonisk bølges udsving er funktion og sted. Her har vi stedet, som er et bestemt tidspunkt, og tiden, som er et bestemt sted. Udsving som funktion af tiden. Den maksimale udsving fra ligevægtsstilling kaldes amplituden, og den betegnes med A. Afstand mellem to bølgetoppe kaldes bølgelængden, og den betegnes med A. Tidsrummet, der går fra der er bølgetop et bestemt sted, til der er bølgetop igen det samme sted, kaldes perioden, og det betegnes med T. Perioden T angiver også det tidsrum, der går fra en bølgetop passerer et andet sted, til det næste bølgetop passerer stedet. Denne størrelse kaldes frekvensen, og den bør angives med F. I formlen F er lig med 1 divideret med T. Udbredelsesfarten defineres som farten af en bølgetop. I løbet af en periode T bevæger en bølgetop sig i vejlængden lambda. Da bølgens fart angiver den vejlængde, som bølgetoppen tilbagelægger per tid, er V angivet ved formlen. V er lig med lambda divideret med T. Og de forskellige punkter her er, at amplitude er A, den maksimale udsving fra ligevægtsstilling, bølgelængden lambda er afstand mellem to nabobølgetoppe til et bestemt tidsrum, og periode T er tidsrum mellem passage af to bølgetoppe på et bestemt sted. Frekvensen F er antal bølgetoppe, der passerer et bestemt sted per sekund. Det gælder, at F er lig med 1 divideret med T. Udbredelsesfarten, som er V, er farten af en bølgetop.